Hey, yo, what up? I mean, why not? Okay, what up på dutterne, gutterne? Så er vi tilbage igen. Anden søndag i advent. Jeg skulle aldrig have tændt for den radiator. Det begynder at blive lidt varmere herinde igen. Nå, i dag er emnet, som I kan se, julepynt. Det er ikke meningen, at indledningen skulle få det til at virke mega seriøst. Det er ikke seriøst. Det handler om, at jeg unboxer noget julepynt her. Noget nyt julepynt. Min søsters julepynt. Men hvad gør julepynt egentlig ved os? Det skaber en stemning, kan vi vist godt blive enige om. Alt for tidligt på året, før november nogle gange, begynder butikkerne at sælge julepynt og julekalender og juledit og juledat. Men på trods af, at vi alle sammen siger, det er ikke jul endnu, vent til december eller slut november. Vi har fået pyntet lidt op, som I kan se. Jeg har fået Nissi med, lidt som sidste år. Og det samme herovre. Nisse far her. Og så en bedstjerne, jo. En bedstjerne, jo. Og denne lille, hvad er det nu, de hedder? Det er piv. Men altså, dem her små nogle, hvor der er sådan flere. Okay, der er tre. Der er tre i alt. Jeg kunne egentlig bare gøre sådan her, så har jeg jo tre julefigurer. What the hell? Så har vi tre. Dernede! Jeg ved. Ja? Var det herinde, det piv? Ja. Okay, jeg var lige ved at blive bange for, at der var en mus eller et eller andet. Nå, nej. Tak. Sara? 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 Det må gerne være herinde, hvis det er det. Eller altså, dit hår ikke lige til det. Det ved jeg ikke. Det er grimt. Nej, jeg siger det så ikke grimt, at du ligner en, der lige havde lagt lidt længe i min seng. Eller i din seng. I din egen seng. Nå, jamen, hej. Så kom hun også ind. Vi var lige ved at tage hul på de her. Du havde set dem, havde du ikke? Jo. Ja, det er... Har jeg ikke lukket døren ordentligt? Ja, det tror jeg. Det er spørgsmålet. Men det der er personlig julepynt. Det er jo lidt noget andet end, hvad man går ud og køber i Bilka jo. Medmindre man bruger det som en... Medmindre man finder Bilka personligt. Ja. Okay, det er simpelthen sådan, at hun har købt nogle julekugler her jo, og så har jeg fundet nogle billeder, og hun har fundet nogle billeder selv, og så er det af hendes høns, og de er så blevet implementeret på kuglerne. Det er Agnes og Dagmar. Ja. I den her dur foregår det. Jeg er ikke vant til at skulle tage højde for to hoveder. Nej, det er også trist. Det ser fedt nok. Jeg er glad for den. Hvor mange har du købt? 7, men jeg fik 8. Jeg fik den der gratis, fordi de synes, den var lidt utydelig, men den var fin nok alligevel. Ja, Agnes. Nå, jeg skulle... Ja, jeg kan alle navnene, så... Det er fint nok. Ja, det er lidt, det er lidt sjovere end ren og skær ordinær julepynt, jo. Enig. Så er der en bøl her. Så er der en bøtte her med en 5-6 stykker igen. Nå, men så kan du lige fortælle lidt om julepynt imens. Om julepynt? Ja, det er det, der handler generelt, om i dag. Generelt, eller? Ja. Hvad er julepynt? Hvad fanden er det? Hvad julepynt er? Det er pynt, man hænger op til jul. Julepynt er det, der gør julen hyggelig. Se, det er jo noget af det, vi var inde på. Eller i hvert fald, som vi var rettet imod. I juletiden. Efter vi har købt de ting, der er kommet frem alt for tidligt.
Det må du da gerne. Jeg henter min is. Så de er simpelthen blevet sat i sådan nogle her, sådan at de ligger tre på en skive. Så der er rent faktisk seks i. Godt talt, Diva Dave. Men ja, når det så er blevet købt ind i november, så begynder man at pynte op. Jeg tror, altså i vores tilfælde har det været den 3. december. Vi skal også pynte op for vores mormor. Okay. men ja, man går og pynter op. Det er hygge, familiehygge, vennehygge, alenehygge. Og så skaber det den her stemning, som der ikke er resten af tiden om året. Der er nisser ved døren, der er nisser på bordet, der er nisser på gulvet, der er nisser i vinduet, der er højst sandsynligt nisser i byen, der er lys i byen, og der er lys i gaderne. Og det er jul. Her har vi en mere med Dagmi. Eller Dagmar. Så er hun ikke lige helt den vildeste, men når jeg også siger navnet anderledes. Yes. Hun er jo meget smuk. Det der, det er min absolut favorit. Oi. Med Esterpigen. Og Ingrid? Eller? Ingrid? Det har jeg aldrig sagt. Det er Ingeborg i, det ved I godt. Det er ikke det mest tydelige på billedet, men hun står imellem to rumpetter og andre høns. Åh. Livet. Ej, så det må du lade være med. Så lade være med. Undskyld. Altså, jeg kan jo ikke finde det. Det er da så hyggeligt. Men så roller vi lige med de sidste tre her. Er det to af den samme, eller? Nej. Okay. Så det her, det er Majse. Mhm. Sådan her ser Majsen ud. Asta? Ja, jeg prøver bare at fokusere. Asta? Majse. Den ene er lidt rødere end den anden. Og så den aller sidste høn, som hedder Astrid. Yes. Og jeg kalder hende Astrid. Ikke at forveksle med Ashtray. Ja, ej, de er morfine jo, synes jeg da. Og jeg har stadig solbrille i hovedet. I hu. Jeg er også meget tilfreds med dem. Men i hvert fald til de forskellige højtider, der bliver der jo pyntet op, og det skaber den stemning, som siger til dig. Den siger til dit hoved, og du associerer det. Ja, du forbinder det med højtiden. Og så vil dit hoved straks gå tilbage til de her skjulte barndomsvenner i bjergene. Ej, hvor du sidder, og du får risengrøg, og det er risengrøg til næst på loft og sådan nogle ting. Og det bliver bare en meget varm stemning, helt af sig selv. Og du tænker, nu går vi ud, vi køber folk som hende, de spiser æbleskiv i byen. Og der er musik. Nej, jeg tror, jeg skal sætte klap med. Ja, men i hvert fald... Det er fordi, jeg kunne ikke lige finde takten, så jeg sådan, nej, så danser jeg bare lidt i stedet for. Men, ja. Kammerat er ved at løbe. Det er jul. Jeg siger glædelig anden søndag i advent. Og så snakkes vi på trapperen. Så snakker vi på trapper. Det kunne ikke give mening. Ha' det godt, til vi ses igen. God jul. Merry Christmas.